Velkommen til Jøsekanalen. Mit navn er Daniel Hegaard Støvkanal. Her har vi IC4-toget. 56-27. Med røde døren. Med logo. Og 58-27. Med røde døren og logo. Mit navn var Dag Hegaard Støvkanal, her fra Horsens Banegård året 2019. Husk at smide den video et like, ellers så ses vi bare i næste video. Her fra Horsens Banegård året 2019. Mit navn var Dag Hegaard Støvkanal. Husk at gå ind og abonnere på Støvkanalens video og min egen kanal, Dag Hegaard Støvkanal, ellers så ses vi bare i næste video.